nej. Har en lille asiaterpik, gider det ikke, hvor du solstikker. Hører drus fanger dit blik, hvor du sikkert stadigvæk fredagsslik. Eller mangler du lidt overblik? Din mor hedder et, kan hun også godt lide at sutte din pik. Lugter sgu lidt, har I spist for meget svinefedt? Nik, dine forældre er adskilt. Fucking rodet hus, din far sidder ned hele dagen, bæller meget himba brus. Du er så fucking grim, man skulle tro, du tog snus. Cykler op til 5 timer, alt begynder, jord spiger. Hold da op, sikken kriger. Ben vredet om, bliver du slået i en barndom. Sorry, er du lidt for følsom, som om at I boede på en gård i et par år. Er det ikke rigtigt, at din mor ikke har noget hår? Snakker om min mor, så her får du et par ord. Stopper op og glor, kan du ikke finde spor? Men ikke, det er okay, ikke have en farmor. Kom jeg til at efterlade julespor, bruger det som skældsord, dækker op til festbord. Nej, du bør bare begå selvmord. Din far er ikke klar, spytter den er bare. Tør du ikke at svare, lad os sætte den alarm. Dit motherfucking spædbarn er bygget op for at brænde varm. Står i klamme hoved inde i en fucking vindueskarm. Æder din tyktarm, dit klam pattebarn. Er jeg lidt uklar, skal vi starte forfra? Tænker have en papfar, er det svært at opklare? Vil du have en kommentar, eller går du til forsvar? Se på din mor, klam kælling fra Thailand. Gå hjem til din far, mand, altså ham der ligner en møgspand. Få sat dit liv i stand. Er din mor så fattig, at hun handler ind i Tyskland? Så gå derhen, altså til din mors plejehjem. Måske en idé at invitere et familiemedlem. Måske en der ikke sidder i fængsel. Wow, så fornem, kan mærke du begynder at blive anspændt. Håber du bliver dræbt af en bitchen. Håber du flytter væk og bliver ukendt. Håber dit klamme hoved bliver støbt fast i cement. Håber fandme du scorer 5%. Håber fandme du bliver slået ihjel den her motherfucking weekend. Bro, du siger du er som impotenter. Skulle det ikke blive et problem du ikke kan finde dig nogen kvinder? Har allerede lagt hele din fucking vinter. Når du siger jeg popper piller, når du gør det bliver din, skulle det bare mindre. Siger jeg skal bruge høreapparat. Blot kan ikke engang ramme bolden i et fucking enkelt straffespark. Så luk din røv og lad være med at være så fucking desperat. Smadrer dit hoved ind i et fucking tårnekrat. Håber kraftet, men du kan se det stjerneklart. Har allerede knippet dig i billiard. Knipper din mor, så det bliver helt uholdbart.